vej mod dagens næste opløb. Det er G-klassen, og der klappes af vinderen, havde jeg sagt. Morten Andersen, Fredericia. Og Nikolaj Hansen fra Rødder. Og så har vi altså feltet på vej. Træk ind til siden. Nu kommer der et stort felt til spurt. Han ligger også til højre, helt over til højre. Det ser det rigtigt ud. Pis. Sæt dig sammen, Steffen. Gør det, Steffen! Det er altså feltet efter sprinterhop. Og så umiddelbart ud til at tredjepladsen her i det feltet til Feltbrygskov fra Vesthimmerland.